Og hvis det bliver en realitet? Altså, jeg tror på, at det kan gøre en stor forskel, at de små virksomheder faktisk får et sted at henvende sig. Fordi som det er i øjeblikket, så står de reelt set nok lidt på egen hånd, når de bliver ramt af de her hændelser. Private mennesker har trods alt nogle muligheder, blandt andet der er kommet en hotline hos digitaliseringsstyrelsen, de kan henvende sig til. Og de store virksomheder har typisk aftaler om IT-firmaer, som kan gå ud og hjælpe dem og har rent faktisk penge til at betale for at få den hjælp. Og der er vi et sted i dag, hvor de små virksomheder desværre står lidt på egen hånd, når de bliver ramt af de her ting, fordi de simpelthen ikke har indsigt, når de har ikke penge og ressourcer til at gå ud og købe den hjælp, der ofte skal til. Mm. Og i den situation, der ser jeg det, at der kommer et sted, hvor de rent faktisk kan henvende sig og rent faktisk få noget hjælp, hvis de bliver udsat for et angreb. Men der findes jo i nærheden af 300.000 virksomheder, der kan komme under definitionen små og mellemstore virksomheder her i landet. Så hvis man skal oprette sådan et centralt center, der skal stå klar til at hjælpe alle virksomheder, når uheldet er ude, hvilken størrelse taler vi så om? Altså det er jo svært at vurdere, hvor mange virksomheder, der rent faktisk vil havne i en situation, hvor de er nødt til at tage fat i sådan et center. Men jeg synes jo et eller andet sted, at altså vi er nødt til et eller andet sted som samfund at erkende, at her er en udfordring, her er nogle virksomheder, som kan havne i en situation, hvor de ikke får den hjælp, de har behov for. Og så må vi jo, som jeg ser det, måske prøve at komme i gang, og så må man jo gøre sig nogle erfaringer med, hvor stort er det her problem. Og så kan man jo håbe på, at sådan en CERT også kan være med til at sætte fokus på sikkerheden i de små virksomheder, måske dermed også være med til at øge sikkerhedsniveauet, så de faktisk beskytter sig bedre, og dermed også nedbringe antallet af virksomheder, der bliver ramt. Vi har jo allerede i dag CERT'er inden for eksempel energisektor og den finansielle sektor. Kan man se, hvor stor forskel de gør? Jamen altså, det samarbejde, den vidensning, der sker i de her sektorer, gør helt klart en forskel. Og det gør også en forskel det, at der rent faktisk bliver kigget efter deres sikkerhed, og der er nogen, der rent faktisk gør en indsats. Og ikke at jeg tror på, at en CERT er sådan et tryllemiddel, der absolut giver bedre sikkerhed i alle de små virksomheder. Men jeg tror på det, at der kommer noget mere synlighed omkring det her, og de rent faktisk oplever, at de kan få noget hjælp, når de bliver ramt. Det tror jeg på er en god idé. Og man kan måske også se lidt på det på den måde, om vi måske som samfund har råd til at lade være med at hjælpe de her virksomheder, der bliver ramt. Fordi det er jo virksomheder, som mister deres forretning, som måske ender med at være nødt til at fyre medarbejdere, som mister kunder osv. Og der skal vi jo også rent samfundsmæssigt kigge på, er vi faktisk et sted, hvor at vi kan tillade os og at de her virksomheder sejler i deres egen sø. Altså det svarer lidt til, at hvis ens hus brænder ned derhjemme, at der så ikke er brandvæsen, man kan ringe til. Men faktisk så er det jo sådan, at man som virksomhed skal melde det her til politiet, hvis man bliver udsat for et hackerangreb, og for eksempel oplever krav om løsesum fra de kriminelle, som har hacket. Så det er jo i og for sig en politiopgave. Hvorfor så sådan et særskilt center? Der er jo ligesom nogen, man kan ringe til i forvejen og få hjælp. Jamen, man kan sige, at der er jo ingen to sider af det her. Der er jo en ting, som er det, politiet gør, og det er jo, at de forsøger at fange de kriminelle. Og det svarer jo lidt til, hvis jeg har indbrud derhjemme, og der er en, der bryder ind, så forsøger politiet at finde ud af, hvem det er, der har gjort det. Men det er jo ikke politiet, som kommer, som det er i dag i hvert fald, og sætter et nyt vindue i, eller reparerer min lås, hvor tiden er brudt ind af. Og det er jo lidt den samme analogi, vi har her, at de små virksomheder i dag kan anmelde tingene til politiet. Politiet efterforsker og forsøger at fange de kriminelle. Men politiet har jo ikke til opgave rent faktisk at hjælpe dem, tilbage igen. Og det er jo der, hvor de små virksomheder ofte i dag havner sådan lidt i et sort hul, hvor der ikke rigtig er noget hjælp at finde, og de ikke rigtig ved, hvad de skal gøre. Og så kan det måske være, at de rent faktisk bliver fristet til at betale de kriminelle, i stedet for måske at gøre en indsats for selv at komme tilbage igen. Tak skal du have, Jacob Herbst, for at være med os, medlem af regeringens cybersikkerhedsråd, medlem af Virksomhedsforumet for Digital Sikkerhed under Erhvervsstyrelsen og teknisk chef i IT-sikkerhedsfirmaet Dubex. Tak for at være med os. Tak for det. Kan lige nævne, at vi har forsøgt at få et interview med politiets landsdækkende center for IT-relateret økonomisk kriminalitet om, hvad de gør for at efterforske angrebene for cyberkriminelle, men politiet har altså ikke ønsket at stille op til interview om det emne hos os i dag. Om et par uger vil lygtepælene rundt om i Danmark igen være plastret til med valgplakater med venlige, smilende ansigter, som regel i hvert fald er det. Men hvordan ser valgresultatet ud til at kunne blive her lidt over en måned inden valget? Svaret på det spørgsmål fylder også allerede nu landspolitikerne i den tid. Lad os nu gå ud og kapre så mange af de her borgmesterkæder, som vi overhovedet kan komme i nærheden af. Her var det Venstres formand Jakob Ellemann Jensen, som på partiets landsmøde her i weekenden var stolt af alle de mange kandidater til kommunalvalget. Jeg er enormt stolt over at være formand i et parti, der har 1.732 kandidater på valg.
Ja, store klapsalver her til den bemærkning. Det er mange. Det er rigtig mange. Du vidste, og det er imponerende flot. Det siger noget om, at vores rødder, de stikker ualmindeligt dybt i den danske muld. Ja, det skulle Jakob Ellemann lige også have lov at fortælle. Det er mange, det er rigtig mange. Men de lokale venstrefolk, som der jo altså er mange af, har ikke nogen nem opgave foran sig, understreget formanden også. Jeg synes, det vil være bedst for alle kommuner i Danmark, at Venstre går frem. Det ser jeg helst. Jeg kan også godt læse meningsmålinger, eller nogen kan citere fra dem til mig. Og der kan jeg se, at det ser måske ikke sådan ud alle steder, men lad os nu se. Ja, det var altså her Venstres formand Jakob Ellemann Jensen, som jo altså gerne vil have mange borgmestre ved det kommende kommunalvalg her. Velkommen Kasper Møller Hansen. Tak for det. Valgforsker og professor ved Institut for Statskundskab. Er partiformandens analyse rigtig, når han siger, at det ikke nødvendigvis bliver et nemt valg for de lokale venstrepolitikere? Ja, det har han helt ret i. Altså, der er jo en landspolitisk modvind for Venstre lige nu, så alt andet lige, så står de til at gå tilbage. Samtidig var der også det faktum, at Venstre de mistede rigtig mange borgmesterposter sidste gang. Så den borgmestereffekt, man har, når man sidder med borgmesterkæden, den kan Venstre altså heller ikke se sig hjulpet af, som de ellers kunne. Nej, for de har jo 37 borgmesterposter, havde jeg sagt. Det er også rundt om i Danmark. Ellemann Jensen ville ikke svare på, om han troede, at der ville være færre eller flere venstreborgmestre efter valget. Men hvor svært tror du, at det kan blive at beholde det her antal borgmesterposter, som partiet har i dag? Jeg tror, der skal kæmpes for det. Altså, hvis man bare tager det landspolitiske resultat, og så prøver ligesom at hælde det ud over samtlige kommuner, så kommer de venstre til at miste et par mandater i kommunerne rundt omkring. Og det jo, kan man sige, kan være nok til, at borgmesterkæden tipper i nogle steder. Det kan også være nogle steder, hvor de kommer til at gå frem, hvis de har en stærk ny kandidat. Men det samlede billede er altså, at de står til at møde en modvind, når der er valg her om 3 uger. En modvind, en såkaldt valgvind, hedder det også. Kommunalvalget er jo i sin grundform et lokalvalg, og det er de lokale politiske sager, som fylder, og som kan være afgørende for, hvor folk sætter deres kryds. Men det er jo også sådan, at landspolitik spiller også en rolle i det her. Nationale forhold, opbakning til hovedpartiet, har også indflydelse på, hvor folk sætter deres kryds. Og det er det, man så kalder landspolitiske valgvinde, forstår jeg. Hvordan er det, de kan påvirke valget? Tomfingerreglen er, at de slår igennem med halvt kraft. Det vil sige, hvis et parti har medvind på Christiansborg, så får man halv effekt ude i kommunerne. Så hvis man står til at gå 4% frem, så vil man altså gå 2% frem lokalt. Og modsat, hvis man står til at gå tilbage, så kan med 4%, så får man altså kun halv effekt af den modvind, så går man kun 2% point tilbage. Men så er der så en masse, kan man sige, som gør, at Venstre egentlig ikke skal være helt så bekymret for den her halve effekt. For det første er det sådan, at hvis man har mange borgmester rundt omkring, så sætter man en kæp i hjul på den, fordi så får man også mange personlige stemmer, og så på den måde, så får man altså noget andet end det christiansborgske. Så Venstre får altså stukket en kæp i hjul, fordi de har mange borgmestre. De står også stærkere i de byer, som er de små kommuner, og det er også der, hvor effekten er mindst. Så samlet set, så kan gå medvinden, eller i det her tilfælde for venstre side, modvinden så til at være ikke en halv, men til at kun være en tredjedel. Og det er jo, kan man sige, godt nyt for Venstre, som måske ellers havde forestillet sig, at det kunne komme til at se noget sortere ud. Mm-hmm. Så der er ting, der peger i begge retninger, kan man sige, om prognoserne for, hvordan det kommer til at gå Venstre. Kommunalvalget i 2017, der gik Venstre tilbage. Det gjorde Dansk Folkeparti også. De fik jo nærmest det, der må kaldes en vælgerlusing. Hvad siger valgvindene så om, hvordan det kommer til at gå for det parti, Dansk Folkeparti, i år? Ja, Dansk Folkeparti, de får fuld valuta for den modvind, de har på Christiansborg, og den er jo mildt sagt meget hård lige pt. Så de vil komme til at få det rigtig, rigtig svært derude, fordi de har ikke nogen borgmestre rundt omkring lige nu, og det betyder også, at de får ikke særlig mange personlige stemmer heller i forhold til mange i forhold til for eksempel Socialdemokratiet og Venstre. Så de er altså et parti, der får i det her tilfælde fuld valuta for en modvind på Christiansborg. Og det kan altså komme til at gå rigtig rundt for DF derude, fordi de vil så stå med på nogle af de sidste mandater og risikere i rigtig mange kommuner slet ikke at komme ind, og det er jo bliver meget katastrofalt for Dansk Folkeparti, hvis det kommer til at holde stik. De vil opleve voldsom modvind, spørger du. Hvem får medvind? Ja, Nye Borgerlige er helt klart dem, der får mest medvind. Det er dem, som står til at gå mest frem, så de vil stå til at blive mere end fordoblet. Og det betyder, at de nogle steder vil komme ind med en 3-4 mandater i forhold til nu, hvor de måske kun sidder med en enkelt. Så de vil få et gevaldigt flot valg. Og de har nu meldt ud, at de stiller op i 95 kommuner.